guys, gentlemen, that means one finalist we've got. We are going to be searching for a second finalist. And what a lineup again we have. First lady making her way onto the stage has won major titles all over the world for the last 25 years. One of the great ambassadors to our sport. Ladies and gentlemen, three times a Denmark Open champion in the past, please welcome ranked number two in the world, the Dark Destroyer, Deta Hedman! Deta's opponent in the semi-final took out the number three seed on her way to this semi-final. In 2014, she was the Dutch national champion. 2012, she won the Hungarian Open. Please welcome, from the Netherlands, Anca Zijlstra! Denmark Open i damerækken, hvor det er anden seedet Deta Hedman mod, lidt en overraskelse, Anca Zijlstra fra Holland. Det er et godt forsøg, Daniel. Ja, det er et godt forsøg. Hvad er faktisk ikke, hvordan man udtaler det. Hvad skal hende, Anca? Vi kalder hende Anca. Det er nok til fordel for både dem, der lytter hjemme, men også os her i kommentatorboksen. Det tror jeg. Men det bør umiddelbart være en formsag for Deta Hedman. Ja, du mener, at Deta, hun er en... Hun er i hvert fald en klasse over Anca. Men lad os nu se. Deta, som sagt i den forrige finale, så har hun vandt hun altså både Denmark Open og Denmark Master sidste år. Retfærdigvis skal det så også siges, at feltet var ikke så stærkt besat sidste år, men alligevel, det var jo noget af en præstation. Afgjort, og hun er i mine øjne, sammen med Tynak Oliver, de to bedste damespillere. Ja, Trina Gulliver, som også er det, man kalder member of the British Empire. Det er der nok svaret til at være ridderkorset, hedder ja, ja, ja. Dannebrog. Der er ikke så mange dartspillere, der er det. Det er Christo og hende. Ja. Og også en form for at anerkende, at dartsporten i høj grad også er anerkendt af befolkningen, som ikke bare værende en popkultur. Nu er Gulliver så også 9-dobbelt verdensmester. Det er ganske vist rigtigt. Hedman har aldrig vundet VM. Nej, Hedman, som i øvrigt har holdt en del års pause. Ikke at hun har gjort comeback for nylig, men var aktiv helt tilbage i starten af 90'erne. Og hun var aktiv tilbage, da jeg spillede i 80'erne. Ja, helt tilbage. Dertil faktisk. Og har holdt et helt fantastisk niveau igennem hele sin karriere.
og et fantastisk og sympatisk menneske. Ja, det er gerne det, hun er kendt for. Udover den fantastiske start, hun leverer, og de her, prøv at lægge mærke til de her lidt spøjse greje til stænger, hun har, når der er, hun kaster, så har de det med at vippe lidt. Ja, de sidder og vibrerer. Men for lige at få et andet, ja, en anden diskussion lukket, det er i forhold til Aline de Graaf og Jeffrey de Graaf, om de på nogen måde skulle være relateret, og det ved du, Henrik. Måde. Ja, det er de på ingen måde. Jeg har undersøgt det på et tidspunkt, det er de ikke. Det er de Graaf er et ganske almindeligt hollandsk efternavn. Og så er den sag, hvis der er lukket Jeffrey, som, ja, hvis man er hollænder nok, desværre er ude af årets Denmark Open, og Aline de Graaf, som til gengæld har spillet sig i finalen. En finale, hvor det er godt kunne ligne, at hun får... 26. Hun kommer til at spille mod Deta Hedman. Ja, det er, det er sådan formentlig det, der... Det, der er skrevet i stjernerne, så at sige. Hvis det sker, så kommer Daniel Tybøl til at leve nøgen over scenen. Nu tror jeg, du lover noget, som jeg ikke helt er med på. Det kan vi godt tillade os at sige. Det er en decideret ringestart af Anca. Anca. Ja. Der er ikke så meget andet at sige til det. Hun spiller ikke godt. Deta, som altså også er en af de her spillere, som er kommet ind under vingerne på kælderen. Ja, der er klub. En voldsomt stor klub i dag. Ja, det er altså en klub, der har fire dartskiver nede i deres rigtig, rigtig charmerende lokaler. Men altså, måske i virkeligheden er den klub med flest tilmeldte til weekendens events. De har virkelig mange englændere med, og det er et stort cadeau til netop kælderen dartklub for at have inviteret en masse af de her engelske dartspillere med herover, masse engelske stjerner, og stor cadeau til kælderen for det. Selvfølgelig for som damelandstræner, der er man måske ikke så glad for, at der kommer så mange gode damespillere, men... Nej, det er faktisk ikke tilfældet. Jo flere, jo bedre. Jeg vil meget gerne se mine spillere mod de allerbedste spillere. Og det er jo så heldigvis det, du har muligheden for her i weekenden. Rig mulighed for her i weekenden. Deta, der spiller klogt ned her, ved godt, at hun ikke har nogen grund til at gå bullvejen her, hvor Anca er langt væk i det her sæt. Noget bedre her, hvor hun spiller sig ned på 108, men det er formentlig ikke nok til at presse Deta, som har prøvet det her så ufattelig mange gange. Det viste sig så heller ikke at være. 16. Det er ikke Anca ret godt. Faktisk selvfølgelig set hende spille nogle gange, men rent ikke nogen, som har set hende på en scene før rent. Det kan måske spille ind. Ja, uden tvivl. Det er jo gerne det her med. Det talte vi om tidligere, en af herrekampene, hvor at, hvor meget det mentale har skulle sige i forhold til dartspillet, og der er det klart, at det kræver noget erfaring at spille på en finalebane, og specielt på den her scene, som Denmark Open leverer i år, det er virkelig fantastiske rammer, vi har fået om årets event, og stor cadeau til både Esbjerg Kommune og Dansk Dart Union, der har været i samarbejde med sport og event Park Esbjerg, som virkelig har dannet nogle fantastiske rammer om Denmark Open, Denmark Masters 2015. Ja, det er klart det bedste forhold, vi nu har med Danmark Open. Sådan en, jeg kan huske det i hvert fald. Ja, nu har jeg også selv været en del omkring, både i Norden, men også i forhold til Tyskland og England, og det er et dartsstævn, der er i absolut verdensklasse, og det synes jeg sagtens er Dansk Dart Union. Dem, der har været impliceret i at få det her stable på benen, kan være rigtig, rigtig stolte af. 140.
47. Fornuftig spiller Deta. Så bare kører den hjem stille og roligt og helt sikkert. Altså klasser bedre, hvis du spørger mig, i forhold til resten af damefeltet, hvor at der måske på en god dag er det måske kun spillere som Fern Sherrock og Anastasia og Arlene de Graf, der kan spille med på Ditas niveau, men Deta er vel nok den mest stabile af dem alle. Hun er den mest stabile af dem. 84. Der er sådan en Lisa Ashton, som ikke er her i dag. Verdensmester. Ja, absolut. Gain 16 knots. Second leg to Deta Hedman. It's Deta Hedman to throw first, third leg. Så tager hun altså lige den tid, hun skal bruge Deta. Hun ved, hvad det betyder at bryde modstanderens udlæg og så gå ind og... Det er godt for land. Og måske ikke det bedste udgangspunkt med 60, men fornuftigt alligevel. Hvad der virker til at være nok her mod Anca, som altså ikke har spillet helt fremragende i den her kamp. Som man ser, så til gengæld fint for det her med 100 scoret. Så beklager vi altså, hvis der har været noget knas med lyden heroppe i kommentatorboksen. Nu har vi prøvet at lege lidt med teknikken og fået sat en ny mikrofon på Henrik Thorning, som... Så må vi håbe, det hjælper. Så må vi håbe, det hjælper, ja. Det skal blive spændende at se. 123. Jeg kan til hans forsvar sige, at det virker altså ikke til, at han... at det er hans skyld, det virker til, at det er teknikken, det har fejlet lidt med. 100. Men altså tilbage til opgøret, kampen her, semifinalen, hvor Deta er foran 2-0 og ligger lun til at skulle hive den her hjem. Det ser fornuftigt ud. 60. Nu har Anca så til gengæld en god mulighed, og det er altså Ditas udlæg, så... Et ton her. 45. Ja, ton blev det ikke helt til. 45, måske lige underkanten. Carsten, du har prøvet det her så mange gange, så må du også calle rigtigt. Ja, vi har også lidt udvalgsformand Carsten Jeppesen, som caller den her kamp. Det er også en af de personer, som har været med ind omkring det her Denmark Open og ind omkring DTU's bestyrelse, og stor cadeau til ham. Og så, der er en del, der skal have et klap på skulderen for at have på det her fantastiske event stablet på benene. Nok det mest fremtrædende i den henseende er jo nok nuværende formand Henrik Vestbo og tidligere formand Jesper Thorne, som har gjort et gevaldigt arbejde for det her fantastiske event, som rigtig, rigtig mange dartspillere, jamen det har man kunne mærke, det har du også kunne mærke, garanteret Henrik, med den stemning, der har været omkring, når man har hørt spillere rundt omkring og tilskuere, som er kommet uafhængigt af og er relaterede dartspillere. Der er rigtig mange mennesker her i dag.
Og jeg tror også, der er rigtig mange ikke-dartspillere her i dag fra Esbjerg. Men en det sidder røvfuld her. Ja, det begynder at ligne en mindre afkamp. Og Anca, som må vi sige, ikke helt, hun er ganske enkelt ikke god nok i virkeligheden for at kunne kan vi vist roligt konstatere. Spille op med Deta. Er retfærdigvis kommet noget bedre med i kampen, men slet ikke godt nok. Det ser rigtig, rigtig svært ud. Hun slog faktisk en rigtig god spiller, Zoe Jones, i kvartfinalen. Ja, Zoe Jones, som i lang tid også har været med i dametoppen, og virkelig, når hun spiller godt, så spiller hun for alvor godt. 60. To all our international viewers, you're now watching the second ladies semi-final between Deta Hedman and Anca, where the first semi-final was between Arlene de Graaf and Ferenc Sherrock, where Arlene de Graaf won and is ready for the final. And in the men's semi-finals, which will be followed by after this match, it's Glenn Durant against Daryl Fitton in the first semi-final, and then it's Kip Blackwell against Jamie Hughes. Og her hvor jeg lige gennemgik til ære for de engelske seere, der eventuelt skulle være, så er det altså i de efterfølgende herres semifinaler, vi skal se engelske Glenn Durant mod lige så engelske Daryl Fitton. Og så står der i virkeligheden England på hele herrenes event her, hvor det er altså også i den anden semifinale af Blackwood mod Jamie Hughes. Så ren engelsk hos herrene og engelsk-hollandsk mod hos damerne. Det tegner det i hvert fald til. Lad os simpelthen kan tage et tæt her. Ja, det bliver i hvert fald rigtig, rigtig svært for Deta at lukke de 188, kan selv man vist roligt sige. Selv for Deta Hedman, ja. Selv for Deta Hedman. Ja, det kunne man retfærdigvis godt unge. Anca, som ude på gulvet, som vi kalder det, har spillet rigtig, rigtig fornuftigt i løbet af turneringen. Hun har spillet nogle rigtig gode kampe, men man slår ikke helt til her. Ej, det er nok der, hvor rutinen den kommer til udtryk for Deta, og den massive niveauforskel, der på papiret også er imellem de to spillere. Klart. 41. Men et beskeden udlæg her, Deta, og det åbner måske døren lidt på klem for Anca. Det er ikke nær så velspillet kamp som den forrige. 44. Så retfærdigt så også siges, det er jo svært for Deta at spille rigtig, rigtig godt, når hun bliver presset. Ja, det har selvfølgelig meget at skulle sige i forhold til, hvordan man skal sætte op til et opgør, men Deta må vel omvendt også. Ja, nu kan vi så se her. Undskyld, Deta. Men altså, hun har jo også den rutine, der skal til, at hun jo gerne skulle kunne præstere under alle omstændigheder, men det ser vi jo også i selv de allerbedste spillere, dem vi kender fra PDC's Premier League for eksempel, hvor at hvis modstanderen spiller skidt, så spiller man. Det trækker en lidt ned, ja. Ja, og det er jo igen det mentale med, at man måske ikke helt op på stikkerne. Ja. Og så er det som om, at Deta Hedman bare vil have det her overstået. Kan jeg godt forstå. Vil altså være fuldstændig fænomenalt, hvis det er, hun kan tage Denmark Open, altså. Så vil det altså være Denmark Open, Denmark Masters, og igen Denmark Open. Hun vinder, og som du siger, 3 på stribe, det vil være helt exceptionelt. Sixteen.
135. Og så er det måske lige præcis lidt, der skal holde liv i Anja. Hvis hun er heldig, får hun altså 6 bile herfra. Noget tvivlsomt. Det gør hun. Ja, det er i hvert fald maksimalt pres, hun har lagt på Deta nu. Og hvor vil hun gå på de 82? Det bliver formentlig bull. Det bliver bull. Og det bliver en 8'er. En lille 8'er. Altså ikke bull. Nej. 60 igen. 42. Under require 52. Og så er det måske det her momentumskift, der kan blive tale om, hvis Anka hun lukker her. Ned i dobbelt 10, det bliver formentlig hendes eneste chance. Og det udnytter hun på ingen ikke måde. For alvor. Deta, der har prøvet det her så mange gange før. Og det viser hun lige præcis, hvad hun er slut af. Er altså klar til finalen i Danmark Open. Damerækken, hvor hun senere skal møde Aline Graf. Følg med lige om lidt, hvor det er, vi altså har herrenes semifinaler. Well, come on, ladies and gentlemen, a fine run to the semifinals from the Netherlands, Anca Zijlstra. And through to yet another final, I stopped counting. Ladies and gentlemen, Deta Hedman!